vigtige arvingen til alt dette. Jeg har den udsøgte fornøjelse at kunne hidkalde til årets kulturprisoverrækkelse nu for 17. gang, som vi cirka. Sidste år, der var det... Der var det jøden, der fik den. Og derfor så er det ham, der overrækker den. Prisen til... Her kommer Karl, det er min søn, der står deroppe. Det lille kid på snart 37 år. Så... det vil sige, Karl, han var... Hvad var han? Jeg har 17 år siden, hvordan han lykker, han lykker. Jeg var som Bob Dylan, han synger, I was so much older than I'm younger than I'm younger than I'm. Og sådan er det jo, at herr Malmros, han er jo absolut lever op til, prisens betingelser. Ikke alene er det en nepotistisk pris, men det er også Viggo, som står derovre til, og så søger han ham jo også på den. Så det er venner og bekendte, og folk er godt lide at få det. Der er med til at gøre det helt tydeligt, at Aarhus er og bliver accessmundi for kulturen. Ikke mindst kulturen i Aarhus. Og jeg er jo politisk flygtning fra Fyn, og nu er jeg i eksil her i 30 år. Det er en pris, som indeholder ikke alene en, men flere priser. Sige, der er faktisk to masker. Der er en vandremaske, som går til personale, fordi at det har vist sig, at under maskens personale er blevet udråbt som ikke alene byens kønneste, men også det klogeste og smukkeste og det bedste, der er overgået mig. Og nu lukker jeg den op, så jeg kan se. Den her, den er som sagt hjembragt fra Bali, flere forleden dag, hvor jeg var nede. Det kan I se herovre på lærret, der er udsigten fra mit hus på Bali, midt ude i The Rice Paddies. Den første pris mere, kan du komme herop som repræsentant for... Luther, han er også ganske køn, men nu bliver det dig på det. Hvor er Luther? Nej, jeg skal være nok. Luther, han er så høj. Nå. Hvor, Luther, kan du se det? Den her pris, det er... Den refererer til Malmros næste film, der handler om sorg og glæder. Og sådan er livet jo snart ikke andet. Sorg og glæder. Sådan er det. Det er døden, der sidder livet i perspektiv. Prøv selv. Sådan, og det er også en antiracistisk pris, fordi at det er et bevis på, hvordan vi alle sammen kommer til at se ud på et tidspunkt. Og så er der sgu ikke nogen, der kan se, hvem der er sort, hvid og gul, eller hvad fanden farve de har. Det er jo fedt nok, kan man sige. Så hvorfor gå så meget op i det? Og så vil jeg... Og det er altså den overrækkelse her med til maskeprisen, og man kan have den en måned gange, så giver man det til den, man bedst kan lide. Blandt personalet. Det gør I så indbyrdes. Men så har jeg også, at I skal tænke på, at sladderen og gossip, det er jo det, der, det er jo den lim, der får vores sociale samvær på et værtshus til at hænge sammen. Derfor er det en meget udspillelig pris. Med prisen følger der, og det er altså mere end Aluto, der uddeler det til de øvrige, og det gør vi så bagefter, når vi skal synge sange og sådan noget. Og nu ryger jeg cigaretten. Og det er en kombination af røgelsepinde og små hinduistiske guder. Her det er... Det er hende, der sidder på tigeren. Det står på dem, hvad de hedder. Jeg kender Ganesha. Okay, så vil jeg så bede... Den kan stå lige her. Det her, det er så en helt ny maskepris. Fordi nu starter vi et nyt princip. Nu har vi haft de der, den samme bronzemaske, som jeg... skar på Bali, eller fik skåren, efter en tegning, jeg havde lavet en meget dygtig maskeskærer i Mads Træskærbyen. Og det er forestiller
Malmroses alter ego. den vil jøde nu. Den vil han nu overrække Niels og forklare hvorfor. Hvor er han? Han er lige her! Ja, hvorfor overrækker jøden, kan man så spørge sig. Det gør han af den helt enkle grund. Han er en fremragende kunstner og fik prisen sidste år. Der kan blandt tidligere prismodtagere blandt andet nævnes René Toft Simonsen, fordi hun har hun er gift med formanden for foreningen for små grimme mænd med kønne koner. Der er to medlemmer. Ja, nummer to. Og Thomas nummer et, han fik netop et hædersprisen i går til Hugos konfirmation. Hugo, han lige blev konfirmeret. Han er her også til stede sammen med bedstefar. En gammel Helmi, som påstår, at folk lever længere, hvis de er humoristisk sans. Det tror jeg, det er rigtigt. Jeg kunne stå her i øvel i flere timer, hvis det er med. Det er jøden bedre til. Så den, nu får du prisen, så vil jeg bede Niels om at komme op og modtage folkets hyldest. Den unge her Viggo, og han havde, som jeg sagde dengang, været med til at forme min dårlige humor, som bliver misforstået, hver gang jeg er på arbejde i København. Og jeg arbejder på TV2 og Canal Wildcard. Alt hvad jeg laver der, har jeg lært fra jer. Men før jeg lærte at gå på arbejde, så lærte jeg at være et barn. Og mit store problem det er, at hele min barndom er genskabt i de film, jeg har set, hvor din barndom er blevet genskabt. Og mit problem er, at jeg kan ikke holde styr på, om det er noget, der er sket i mit liv, eller noget, der er sket i dit liv. Og det gør mig faktisk nemlig tryg, fordi hvis du stadigvæk kan stå her, modtage en kulturpris og være i live, og vi har de samme forudsætninger for det, så synes jeg næsten, at jeg har fået nogle rimelig gode udgangspunkter her. Så jeg ved, Hans han taler rigtig meget. Sidste år, der talte jeg i over 5 minutter, og folk de synes, de ville hellere ryge smøger udenfor og drikke bajer og sådan noget. Så det, der egentlig er vigtigst, det er, mine damer og herrer, en rigtig stor kunstner, en mand, som der er med til at definere, hvordan Aarhusiansk det skal tales nu og for evigt, og især i gamle dage. En mand, der har gjort skolelærer og forfærdelige teenagepiger til noget af det mest utilnærmelige, der findes, og drenge til det mest usikre, der alligevel kan finde venskab i hinanden. Mine damer og herrer, skal vi ikke lave en kæmpe larm for årets maskebærer? Han hedder Niels Malmros. Sådan. Sådan. Ja, ja. Ja, at møde op under masken, det piger jo altid ens nysgerrighed og fantasi. Men at møde op under masken og modtage en pris, det piger jo ikke mindst ens forfængelighed. Og det var jo Kingo, der med sin salmetunge advarede os mod forfængeligheden, og gamle P.A. Heiberg, der gjorde opmærksom på, at ordner, det er kun noget, man hænger på idioter. Jeg vil dog gerne tage det kors på mig, ikke mindst når det handler om en anderledes og mere personlig og lokal kulturpris, af nogen kaldet en kulturpris. Lige nu, der er vi under masken, men ovenpå, det er jo et royalt casino, både af nogle skønne, krulske og spralske kuriatider. De har smidt både tøjet og maskerne og står nøgne og demaskerede. Det er en holdning og stil, som vi mange kunstnere bifalder. Først når normer og normaliteter er lagt bag os, når man frem til noget, der bestemt ikke er sandheden, men dog er bud på, hvad det vil sige at være et blottet menneske. Vi taler i dag om personlighed og om at træde karakter. Men det interessante, det er jo, at det græske ord persona faktisk betyder maske.
nemlig den tragedie- og komediemaske, som vi kender fra teater- og filmverdenen. Og den grund er det spændende at bevæge sig ind under masken, ned under underverdenen fra Bispegade og et casino ovenover med lykkens gækkende hjul til et fascinerende raritetskabinet med sære fisk og magiske masker. En allegorisk vision om det at være kunstner. Malmros skulle jo nøde betyde selvros, men I skal vide, at jeg er stolt over at modtage denne kulturpris i denne magiske verden. Tak, Krul. Det var så det. Så ved jeg ikke, så skal man jo drikke øl og opføre pænt og for at citere Dalai Lama. Hvis I ikke kan hjælpe hinanden, så kan I det mindste sørge for at ikke gøre hinanden skade. Peace and love og alt det der. Og så er det jo også en anden grund, jeg glemte at nævne, til at Niels han fik den. Det er fordi han lavede den her film Skønheden og Udyr. Og jeg lige kom hjem fra Bali, hvor hans stjerne desværre ventede på sin motorcykel her, hvor vores tid sidder knækket i halsen. Og jeg ved, at hans kone jo også var stolt. Så en hilsen til et lille skvat på gulvet til de døde generationer. These are to the dead ones. To the dead generations. Go. Så er det om at få den der kæp i. Yeah. Lad os få noget mere musik. Hvor han siger, bare rulle på halvdelen af den kasse bajer af din. Ja, ja. Det var der, hvor jeg lærte, det må du aldrig nogensinde gøre, Michael. Det må du aldrig nogensinde gøre. Bare rulle på halvdelen af den kasse bajer af din.